3, 2, 1. Værsgo. Hvor fanden er jeg henne? Brian. Lidt på ham. Sådan! Kanonmål, mand! Hvad sagde jeg til dig, hvor de ikke kunne vinde? Hvor meget står den? 1-0. Stop nu, jeg går ind med her igen. Nå, okay. Op på den scene. Værsgo. Jeg kan ikke selv se det, undskyld. Fuck noget lort, mand. Hvor er det mærkeligt der. Det er slet ikke. Slet ikke have, hvor mærkeligt det er. Det er slet ikke sjovt. Det er bare mærkeligt. Mærkeligt. Mærkelig overnordsfilm. Mærkelig. Mærkelig. Det er dig, der er mærkelig, mand. Det er sgu da, der er film, der er mærkelig, mand.